Der er enormt stor frihed ved at holde ferie i telt, teltvogn, campingvogn eller autocamper, men kan man bo på campingpladsen på andre måder? On peut louer des mobilhomes. On peut louer des mobilhomes qui sont. Il n'y en a pas beaucoup sur le camping, mais on peut. Ils sont destinés à des familles de 4 à 6, 5 personnes. Après, personnellement, on a aussi construit plus loin un autre domaine où on peut trouver des chalets. C'est pas très loin d'ici. Donc on travaille beaucoup en relation avec Domaine de Sévenier. C'est mes filles qui s'en occupent. Et là, il y a des chalets jusqu'à 6-8 personnes. Der er mange danskere, der mødes på ferien, men uden nødvendigvis at bo samme sted. Det er Campingpark Nature La Désoire og Sévenier et godt eksempel på. Nous, on est un petit peu comme un camping. Ce serait comme un tout petit camping, mais sans place de camping, avec uniquement des chalets à louer, des très jolis petits chalets, bien équipés, confortables, et pour louer pour les vacances ou le week-end. Voilà. Vi ville gerne køre selv, og det skulle være til at betale, også noget lavpraktisk omkring det. Og så havde vi nogle venner, der havde været hernede tidligere og nævnt gode ting om det. Vi ville gerne ned, hvor vi vidste, der var en solgaranti. Og så blev det egentlig lidt tilfældigt med de sightseeing-muligheder, der var hernede, at det viste sig at være så godt. Det havde vi slet ikke turde håbe på. Der var her en sikkerhed for et godt vejr, en sikkerhed for noget god mad og en sikkerhed for et godt og trygt sted for børnene at være. At det så bliver her er måske, det er temmelig tilfældigt. Vi behøver ikke at piske rundt hver dag på ture. Vi har børn på 6 og 9. De kan godt lide også at være i poolen, som børn i den alder jo kan. Så det er sådan en kombination af, at man kan være ved poolen nogle dage, andre dage tage på ture, og at der ligesom kan være begge muligheder åbne. Jeg synes, franskmanden er stærkt undervurderet. Jeg synes, de er nogle af de mest åbne mennesker overhovedet at besøge rundt omkring i verden. Mit eget fransk er begrænset, men engelskniveauet hernede er fint. Man kan sagtens med et par hverdags franske gloser, så ellers engelsk begår sig. De er utrolig imødekommende, hvordan man kommer på vingårde, på restauranter, i butikker og her på pladsen i særdeleshed. Utrolig søde mennesker. Jeg synes, at hvis man starter høfligt med at spørge, taler du engelsk på fransk? Ofte siger de så nej, så forsøger man jo med fakta og bevægelser osv., så kan vi lidt skolefransk, så det går fint. Jeg synes, det går over al forventning. Vi rejser så også med et par lyshårede piger, det hjælper så også på det. Der er også nogle point på samme konto der, så jeg synes, det er slet ikke noget problem. La tranquillité, c'est quelque chose que parfois on croit qu'on n'en a pas besoin, mais c'est quand on l'a qu'on l'apprécie. Mais je pense que tout le monde a besoin de tranquillité à un moment donné, régulièrement. Et je pense que c'est pas nouveau, à mon avis, même avant, la tranquillité d'esprit, c'est important. Je pense que notre vie actuellement, je suppose qu'au Danemark c'est pareil, nous bouscule un petit peu et quelque part notre corps, notre état n'est pas fait forcément pour tout ça. Et on a besoin de se décontracter, de pousser un petit peu à rien faire pendant quelques temps et à se faire masser et décontracter. Je pense que ça fait du bien. Prendre le soleil, ça apporte l'énergie, les vitamines qu'il faut. Et si elles ne sont pas là, ben le wellness compense.